What up, boys and girls? Brad, dræber nemlig haters. Black Ops 4, det spiller jeg spiller allermest, mens jeg er gået herhjemme på barsel, mens jeg har været selvstændig. Jeg spiller rigtig meget, mens jeg sidder på sofaen, dræt bare fyret på controlleren. Så jeg håber, I tager godt imod den her video. Black Ops 4, baby. Pretty fun. One game to rule them all, og ja, det er faktisk en af de spil, jeg spiller allermest her på det sidste. Jeg har spillet en hel del, det vil jeg gerne være ærlig at sige. Det er min guilty pleasure lige for tiden. Det var det der hisse i Black Ops gameplay. Okay. Stop nu, Johnny. Stop nu, Johnny. Stop nu, helt ærligt. Vi har lige brug for, at Johnny Gade, han slapper en lille smule af. Oj, fik vi hinanden? Sliding in them DMs. Må lige se sådan en kontrolkriger, der er her. Oh, I'm sorry. Double headshot. Okay, shot in the back. Der var en, der meget gerne ville have mig bagfra. Som man siger. Prøv lige se, som den lyser, SDM'en her. Enemy UAV above. Friendly fire. Jamen, jeg behøver ikke engang sigt. Au. Altså, det må virkelig gå ondt, når man bare lige får sådan en headshot der. Og så løber jeg bagefter ind i den der. Fantastisk. Altså, det er også fair nok. Spillere kan ikke rigtig dræbe mig, så jeg bliver nødt til at løbe ind i deres equipment. Enemy UAV above. Ew, I am so sorry. I luften uden at sigte. Altså, det er jo ikke engang fair. Oh, okay. Nå, så går vi bare totalt ninja på den. Hello, motherfucker. Så går vi ninja på den. Oh, okay. Tak. Smoke weed every day, assist. Hvorfor er det, min mates ikke gør et eller andet? Jeg ved godt, jeg har hard carry, men I må finde ud af, hvor triggeren den sidder. Og så skal I trykke på den. Der har vi jo en bad boy, som jeg ikke ramte. Og nu er han væk. Og nu går vi bare ind, guns blazing. Easy busy boy. Easy busy boy. Han valgte sgu lige at droppe ned ham der. Hederlig manøvre. You did, son. Hostile UAVs operating. No medals for second place. Hvorfor er det, at de har en thresher, der bare kører op og bomber hele lortet? Eller den flyver er nok egentlig den rette betegnelse, men det gør stadigvæk ondt. I mean ved JJ, når den bare bomber hele lortet konstant. Hostile strike team inbound. Se nu der. Jeg kan sagtens flække dem med min gun, men når de har en thresher til at køre rundt og hygge sig. Eller bare nades. Jeg har gang i sådan en glimrende run, hvor jeg har fået gold til paladin-sniperen. Jeg har fået gold til outlaw-sniperen. Og har jeg egentlig fået flere? Nej, jeg er i gang med SDM'en. Og jeg har Mastercraften. Skal jeg helt seriøst lave min klasse om nu, fordi jeg viste jer det? God damn it! Fedt mand, kom ind i en kamp, vi allerede ved at tage. Så jeg mangler bare lige at få gold med halvanden sniper mere, og så kan jeg få platin med mine snipers. Platin med snippersne. Som I kan se, så går der ikke lang tid før jeg har det. Altså, jeg behøver ikke engang sigtekornet. Altså, jeg er hacket. Der er no aim. Doesn't matter. What the fuck? Åh, se mig, jeg kommer lige bagved og killer dig lidt i nummerhullet, hvis du kunne tænke dig det. Lad mig se engang. Nej, det vil jeg faktisk helst være rigtig meget fri for. Hvad er det? Hvad er det, du vil? Sigtekorn? But why? Hvad skal jeg bruge det til? Er nogen, der kunne tænke sig noget sauce omkring? Saucefar blev hardcore sauce. Alright. Lad os lige smoke det her lort af. Headshot ham der. Hvor vi glow på våbnet. Headshot ham der. Vi har spawn switchet, eller hvad sker der? Okay, jeg står virkelig bare smidt det hele. Kom nu ud. Okay, så skal jeg selvfølgelig også ramme ham, når han så kommer ud til mig. Ja, yeah, jeg så godt, der var en bagved mig rundt nu.
Prøv lige efter, der er nogen til mig. Thank you. Hostile down. Liquidated nomad. You give him one, no problem. Full metal jacket bullets, but in a bad boy. Okay. Talk for victory, mens jeg bare står og bliver electrocuted. Det er sådan, jeg kan lide mine victories. Lad os gøre sted i dem. For snart så får jeg gold. Snart så får jeg nemlig gold med den her også, og så kan jeg få... Ej, jeg kan ikke helt få den der endnu. Jeg kan snart få den. Jeg vil sige, selv uden sin glow, så er den her gun sådan rimelig legit. Det er rimelig dope mastercraft, men når først der kommer glow på, oh my god, rock hard nips. Jeg kan satse på, at de bare kommer løbende lige ind i Pikkemann-strålen her, eller hvad? Lidt skidt det der. Så bare man havde en enkelt mate, som lige kunne tage den anden side. Jeg ved godt, det er ekstremt meget bedre. What the fuck? Det var måske den dårligste Black Ops spiller, jeg nogensinde har mødt ham der. Er vi bare sådan tre friske fyre, der sidder og camper det her sted hele af? Det bliver et nej for mig, ja. Hvordan kunne han ikke dø? Jeg er sikker på, at jeg ramte ham igennem tynden og ramte ham i kroppen. Men of course, Superman, not gonna die. Jeg behøver ikke noget sigtekorn. Den her gang lå du der. Oh, someone coming from behind. But it's okay, I got him. I got him. Hvordan kunne de der bullets ikke ramme ham? Jeg tømte det hele magasin, mens jeg var lige foran mig. What the hell, man? Fuck, der sad spraying heroppe, gør det ikke det? Okay, der var også en derovre. Got it. Got it. Der var rigtig meget inden derovre. Jeg føler lidt... Okay. Jeg føler, jeg skulle trække mig tilbage, men så havde de en sniper's nest, så det kan vist bare vente til en anden dag. Who the fuck is you, boy? Jeg føler mig muligvis lidt presset. Smoke alert. Okay. Alternativ smoke. Yikes. Jeg blev altså lige skudt en ninja i fuld hop. Jeg sværger, jeg går fuld ninja på dem lige om lidt. Slice and dice. Sorry. Nej. Så var der fandme en bag ved mig. Skyder der lige flere nu, det er okay. Og så misser jeg lige resten af magasinet. Åh. Han beder alligevel. Fuck ham. Thank you. Hvorfor er de bare altid up my ass? Tag det headshot. Wire in place. Thank you. Enemy UAV above. Thank you. Ved jeg ikke noget helt, der kommer ind lige her. Lige her. Eller hvad? Er den gået væk igen? Det er vejen der. Han valgte åbenbart lige at køre den defensive stil. Okay, ingen sigtekorn. No problem. Okay, måske en lille problem. Måske en lille problem. Oh well. Oh, den sidste var vist ind i et hus. Måske den mest pinlige lightning strike, jeg nogensinde har sat. Boys, hvad laver I ind i huset? What are you doing?
fedt. Mm, nydelig den glow. Jeg kan jo ikke se fjenderne på dit kæmpe ansigt. Hvordan skal jeg skyde dem? Og dit fede ansigt der i vejen. Hvad laver mig, fucker? Det var et vaske, ikke det headshot. Det er faktisk et nakkeskud. Okay, han står godt. Deploying smoke charge. Smoke him. Close and kill. Ej, nu har vi ellers vores ninja mode. Ninja mode activated. Ninja mode activated. I just want one kill. One kill. Got him. Ja tak, victory. Boom. Dab on him, haters. Ja, ja. Johnny Gade, kill cam. En styks, to styks. Body shot, headshot. Johnny Gade. Ja tak. Nemt. Og tæller han også lige med ham her, at det var ham, jeg stod og ventede på, som var totalt defensiv. Hello, motherfucker. Var det endelig igennem muren, det headshot, det sidste der? I hvert fald. Listic. Ubehageligt, når jeg gør det på den måde. Tusind tak, fordi I så den her video, boys. Det betyder rigtig meget for mig. Endelig fik jeg lavet en Black Ops 4 video. Det er det spil, jeg har spillet allermest her, mens jeg er gået hjemme som far og bare hygget den af som selvstændig. Jeg har spillet det rigtig meget i sofaen, så det er fedt endelig at få lov til at lave en video med det. Jeg håber, I vil have flere Black Ops videoer. I hvert fald smid et like og kommentar, hvis I kunne tænke jer det. Og så ses vi i den næste video.